Hej alle sammen, det er Ali fra LS Busser. I dag der vil jeg lave sådan en video her, der viser hvordan man korrekt indtaster sine timer. Vi oplever desværre, at der er en del af jer, der desværre laver fejl i den her proces, og det medfører, at vi inde på kontoret er nødt til at bruge lidt ekstra tid på at lave jeres løn. Og det gør også, at nogle af jer kommer til at lave nogle indtastninger, der rent faktisk går ind og blokerer for jeres kollegaer, og dermed så kommer der til at ske fejl i jeres lønsedler. Det I sådan set skal gøre, når I er inde på lsbusser.dk, det er, at I logger ind, som I gør. Min ser selvfølgelig lidt anderledes ud end jeres, derfor har jeg valgt bare at være inde på den her side som det første. Når I logger ind via jeres brugernavn og kode på lsbusser.dk, så klikker I op i hjørnet heroppe, eller op i toppen, hvor I kan vælge den, der hedder vognløb. Så kommer I ind på den her side, hvor I kan se jeres kalender. Det I sådan set skal gøre, det er at navigere frem på kalenderen og vælge den pågældende dag, I vil registrere. I det her tilfælde, så registrerer vi os selv på den 22. Så klikker vi her. Heroppe, der kan vi se, hvilken dag vi har valgt, så vi ved, at vi er i gang med at indtaste på den korrekte dag. Herude på siden, der kan vi så vælge det vognløb, vi skal taste ind på. Nogle af jer har kun et enkelt vognløb, mange af jer har flere, hvis I kører flere vognløb. Det vigtige er, at I vælger det korrekte vognløb, da man kun kan indtaste én person på hvert vognløb. I det her tilfælde, så skriver jeg, at jeg har arbejdet. Nu vælger jeg vælger sådan set bare at vælge et vognløb her, fordi jeg får lidt flere muligheder her. Hvis vi antager, at jeg har arbejdet på 26.25, så indtaster jeg opret tidsregistrering. Som I kan se her, der er der allerede en, der har indtastet. Så det vil jeg ikke kunne gøre. Hvis jeg så vælger en anden dag, nu vælger jeg den 23. for at se, om den er ledig. Sådan. Her, der vil I kunne se, at I har lavet en indtastning. I kan se, hvilket vognløb, der er tale om, og hvilken dag. Så skal man trykke på dette ikon her i højre hjørne. Så åbner denne side op. Her, der skal I så skrive jeres tidspunkt. Starttidspunkt, det er, hvornår vognløbet starter, hvis vi antager, at jeg arbejder fra 08.00 til 18.00. Total og egenbetaling, dem får man faktisk i slut-sms'en, efter man har været på arbejde. Nu viser vi her, eksempelvis som I kan se her, der står allerede de beløber, I skal indtaste. Betaling, den dækker over total. Sum egenbetaling, det er den fulde egenbetaling, bilen har tjent. Det dækker både over kontant og dankort. Og det skal I så også skrive her. Så her, der skal I faktisk skrive 38. Og totalt, der havde vi 3.557. Det eneste, I sådan set skal huske i løbet af dagen, det er, hvor meget af egenbetaling har været dankort. Hvis I har haft en egenbetaling på 10 kroner, så skriver I bare 10 kroner. Og dermed, så har I indtastet korrekt. Så taster man opdater tidsregistrering. Sådan. Hvis der er nogen af jer, der skal køre lidt længere end normalt, eksempelvis hvis I skal køre ud over jeres bygrænse, og I blev lovet, at I må få noget kørsel, så skal I faktisk ind og lave en ny på den pågældende dag. Så hvis jeg har kørt fra 08.18 den pågældende dag, men er også indberettet til noget kørsel, så går man ned, og så vælger man den, der hedder kørsel. Den har jeg så ikke liggende her, da jeg ikke er chauffør, men mange af jer vil kunne se, at de har en her, der hedder kørsel. Og så klikker jeg sådan set bare på den. Nu antager vi bare, at der står kørsel her. Og så taster man en ny. Så kan I se, så har I to. Den ene her,
er for vognløbet, som jeg har kørt fra 08 til 18. Og så den anden her, den kan I gå ind så og skrive, og så indtaste kørselstimer ind. Og på den måde, så har I indtastet jeres timer korrekt. Hvis I ved en fejl kommer til at taste et forkert vognløb herop, så skal I ind og slette den. For ellers så vil den pågældende chauffør ikke kunne indtaste sine timer. Og I sletter den sådan set bare ved at trykke på slet-knappen her. Sådan, så er den slettet. Og så er den slettet. Det er sådan set det hele. Skulle I mod forventning kunne komme ind og se, at der er en person, der har registreret sig ind på jeres vognløb ved en fejl, så må I ikke bare vælge et andet vognløb. I skal registrere jer på det korrekte vognløb. Hvis det er sådan et tilfælde, så skal I ringe ind til kontoret, og så går vi selv ind og sletter den for jer, sådan så I kan taste på korrekt vognløb.